Hej og velkommen. I dag skal de to spise chili, og den hedder cayennepeber. Det er dem her. Skal du også gøre det der? Ja, jeg skal bare have det grønne. Prøv at se her. Kom nu, chili klar. Ja. Skal du ikke bare skylle den? Du skal først skylle den, og så skærer man det ikke? Er du ikke rigtig? Chili klar. Godt, chili hjemme. Pas nu på fingrene. Ja. Ja, fingre. Hov. Skal du smide dem der ind på øjnene? Men i forhold til, at du skulle snakke, så siger du... Har du dyppet den? Ja, men nu har vi... Se her. Vi har dyppet med vand, så de vist bliver lidt stærkere. Ja, jeg tror bare, det er Johns, og det her, det er ad, jeg fik. Ja, det er en ad, jeg fik. Ja, jeg fik en... Ja, okay, på 3 spiser den, okay? Ej, Hvorfor 3? Det sviger det? Ja, jeg fik en gerne ned på min neglerod. Ja. Okay, 3, 2, 1, nu! Skål! Nå. Okay. Er den god, Jan? Hvad synes du? Der er mange kerner i. Begynder at blive stærk? Er den stærk? Vi spiser den ikke. Okay. Husk at Bortset fylde. fra stilken, det er det eneste, der er skåret fra. Okay. Man kan stille lidt noget sjovt spørgsmål. Så svarer på det. Hvad er jeres yndlingsfarver? Sort. Åh, den Hvor gamle er I? 39. 23. Hvad er jeres yndlingssport? Det er løb. I hvert fald ikke chili spisning. Okay. Hvordan smager den? Den er lidt stærk. Nå, men det er da godt. Hvad kan man mere svare om? Det må man synge en sang. Hvor meget synes I, den er stærk? Ja, I skal synge en sang. Ja, vi skal fandme ikke synge. Jo, I skal synge en sang. Jeg synes, den sviger det i munden. I skal synge en sang. Den brænder med tunge, mand. Hvad skal jeg synge? Du skal synge den der... Du synger for. I en båd med to, så synger du resten. Den kender jeg ikke. Jo, jeg kan bare ikke melodien. Jeg kender den. Den der... Der sidder tusind, mand. Sejler en... Sauer lidt. Under den hvide bro sejler en Båd med to. Ja. Jeg kan ikke huske resten. Emma, hun skreg. Stop. Ad, jeg fik det på. Sviger det? Altså, optager du det, eller optager du det ikke? Okay. Hold nu kæft. Jeg synes, jeg sveder Emil, du lidt. sveder lidt. Nej, jeg græder. Ja, det er bare. Ad, John sveder. Jeg synes også, mit Og nu prøver jeg at tænke på, hvad for en vi skal æde fremover. Hvad? Altså, det her, det er en af Nå, de lige for at bryde ind. Så har mig og Emilie slået den op på Scoville-skalaen. Og hvad er den her, Emilie, siger du? Det må kun små 30-50. 30-50. Forleden dag spiste vi en på 150.000. Ja. Den havde jeg for evigt glemt. Det er lidt bare. Nu husker vi Men igen. vores mål, hvad er det, Emil? Det er, at vi skal spise En Carolina Reaper. en Carolina Reaper. Nej, var det ikke den der skorpion? Nej. Vi venter med skorpionen til en anden dag. Men en Carolina Reaper, hvad var den nu, vi slog den op til? 1,5 millioner skulle vi. Nå ja. Fordi at, så vil det nok vare ved i evighed. Det skal så lige siges, at det her det er mere eller mindre en serie, vi laver. Så næste gang, så har vi en speciel gæst inde. Hun hedder Lone Bang. Og hun vil rigtig gerne spise en Carolina Reaper. Med hænderne. Nej, næste gang har vi også Mads med. Vi inviterer Mads med. Ja. Vi har lavet en aftale, det er, at vi må ikke drikke mælk. Ja. Vi må faktisk heller ikke Jeg har ikke rejse fået os. hikke. Jeg var faktisk godt. Det gør faktisk ondt, når du gør det. Nå, men der er vel ikke så meget mere? Nej. Nej, det var det for den her video. Vi ses Hej. i næste Tak for i dag. video. Hej hej.